Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? Flight CA17. It's just one statue of Chairman Mao, you know, smiling to people, like the Chairman Mao watch, actually. The middle part. Hvad siger du? Jeg skal lige have sikkert. Ja, det er der ikke. Jeg kan godt høre, at vi har en politik for det. Mærkeligt ud. Jeg skal lige spørge dig om noget. Jeg har også prøvet nogle billeder, man er nødt til at finde et eller andet snor og binde dem sammen. Jeg vil
的爬二楼这儿来一个。来吧，你来走。爬二楼的。爬。上那儿捡一个。嗨！然后也不好教。出来锻炼身体了啊！好麻的，看不见鸟了。还不敢吗？哎，你five and you seven five you OK 那个周围名儿大一下棒。OK, wait a moment, I show you fresh water. Nature, yeah, moment, yeah. Who gets right or nearly? Moment, yeah. Wait a moment, yeah. Yep. 他们都是哪的呀？丹麦的。OK. Wow, so many pearls.Yeah, yeah, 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 yeah
Thank you.
喝。Hvordan synes du, at atmosfæren er her på stedet, Arne? Det er ikke så fuldt helt. Når man rejser ned og lige og spørger. Det laver som rejser. Thank you.
Morning. Du er en af jer. Er det hårdt? Ja. Det er en halv time nu. Er det hårdt, unge? Har vi en halv time nu, siger du? Nej, så det kan være yndet en halv time af ham der. Var det en halv time? Var det hårdt, Finn? Nej, ja, det var det, men det blev ikke sjovt for det. Him, you know, when Dana sleep, the child, okay? Yeah, he wants to hold him, you know. But yeah. 待会儿吧，行吗？喜欢他啊 ，He likes him. He said, "I like him." 温色很浓。Fin。这除了温点酒。Ja。Skal du se min handel? Jeg vil gerne lige have lov til at se ud over muren her. Jeg skal også se den, man lige. Du skal ikke gå så hurtigt. Tilfældigt. Nej, det er sgu ikke. Ja, der er sgu. Ja, ja. Ja, ja. Nå.
Because when you you know practice, we really believe all these calligraphers, you know, they can have long life. Because you know you must concentrate on this, you know, and you calm down yourself. You don't have your worries in your mind, and then you can concentrate on this. And also at the same time, you enjoy the beauty of your art. So then usually the Chinese painters and calligraphers are really they don't worry about the other things. So that's part of the exercise. Yeah, so these people, they are retired people. So after the Tai Chi, you know, they do this. So you save paper, you don't need paper, and then you have a big brush there. And other people do the dancing. That's also morning exercise. Og de danser sgu da nydeligt der også. Og så går de sådan en motion. Fordi de skal koncentrere sig så meget. Actually, his work is very beautiful. This one. We have different styles. Det er det der.
Er det varmt eller koldt, det der? Det er varmt, det der. Det ser varmt ud. Det er jo ikke, hvad det var, det er. Nej, det er ikke. Hvad er det for? Ikke særlig godt. Var det ikke den, du prøvede før, hvor du lavede langt? Every little boy and girl to earn as much as they can possibly, then turn around and spend it foolishly. We created us a credit card mess. We spend the money that we don't possess. Our religion is to go and blow it all. So it's shopping every Sunday at the mall. All we ever want is more, a lot more than we had before. So take me to the Hvordan er maden? Signe, hvorfor sidder du her på KFC og spiser mad? Vi har da spist middagsmad. Sulten? Du er også sulten? Ja, meget. Du har da fået snor rundt mad i dag. Ja, men altså, morgenmaden den er jo ingen, vi har også. Og det her er de sidste dage, altså de første 2-3 dage, der var maden rigtig god her i Kina. Så begyndte den at være sådan stærk og så det var slet ikke lækkert. Så det mad, jeg kan lide her, det er sådan, at det er op her på morgen. Jeg filmer lige lidt rundt. Tak også. Det er kaffe. Det er ikke igen. Jo da. Jeg er glad i vin. Jeg er glad i vin. Jeg forestiller mig, at der er øl. Mere bjørner. Hvordan tager palæet lige? Ikke? Jeg er sikker på, at jeg køber en stak kæde, går ind og ser palæet sammen. Det ser vi her på 80 kroner mere. Ja, ja. Selve opgør, de opgør eksisterer. Ja, ja. Du spiller også jævnbrug. Ja. Det kan du også sagt. Ok, ja. Mr. Yakov, Mr. Yakov, so why?
看了什么呀？小朋友赶紧去看表，给叔叔阿姨。妈妈，给你一个多少吃橘子？哎，你说吃哪里啊？他吃什么呢？好不好呀、啊，叔叔阿姨？来，班长，班长，咱们年轻真good。那个口音，那个甜。你们是真的是，你可不拉着吗？Sine. Nu skal jeg bare lige se, om jeg kan lukse. Hvordan har du sovet i nat? Smager godt. Hvordan har du sovet? Jeg har sovet udmærket. Jeg har bare været lidt bange om aftenen for, at jeg skulle falde ned. Jeg var bange for, at du skulle falde ned. Nu har I spist det der. Kan vi have lige noget yoghurt her? Har I ikke spist op? Nej, vi har slet ikke spist. Kan I så komme ind og få det spist? Det er godt for maven.
Jamen, vi vil ikke have den det igen. Var til Solvang, hun kunne ikke spise det. Har I sovet godt? Ja, vi har. Nu har I fået jeres morgenkaffe. Ja. Og ost og smør og skinke. Nu er der ikke nogen, der har døjt med luft i maven herinde. Det er stedet til værst, altså vi har ikke opdaget. Hvor du været henne, Trine? Godmorgen, ja, jeg er ude at ryge. Det er god kaffe, man laver her i jorden. Er det dig, der spiser nogle piller? For hvad? For at holde maven i gang? Nej, hvor har du set det? Hvad er for nogle piller? Der er bare blevet klaget over luft i tarmen. Er det dem her i kupéen, der har klaget over? Du vil ikke sige det, er du? This one ink or ink stick. It is made from the ashes of green pine tree with a kind of special vegetable gelatin. Han er fint. I har lige lavet en evaluering af måltid. Hvad lyder den på? Ja, vi mangler kun 10. Hej, kamera! Hej, Signe. Jeg tror, det er det der spaghetti der. Men det er bare, der nogle andre. Har I været på tæer? Ja, den er selv. Det ligger derinde. Paula. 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 The mandarin. Paula is I'm full and so enough. Paula. Er du Paula? Ja. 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 Jeg har lige sådan en mindre skudskort herinde.
også bageren, der kommer der med sin lille... Det er sgu da nærmest en motorcykel. De får nok ikke meget vand. Det er ligesom også en italieret køk. Sejl op ad åen, den kender vi alle sammen. Okay. Vi sejlede op ad åen, sejlede nedad igen. Det var vel nok en dejlig sang, det må vi synge nu en gang. Yarr! Who's that? It's Danish song. Sorry? It's a Danish song, it's a Danish... party song. It's a Danish thing with when they get very drunk. Okay, thank you. Wow, good singer, okay. So, yesterday once more. Did you hear before? Yesterday once more, is the singer is named The Carpenters. The Carpenters, okay. Yeah. I will start. So, please, and sit well. Don't jump. Okay. When I was young, I listened to the radio, waiting for my favorite song. When they played, I sing along, just like me before. Da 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 da. Those were happy times.
多年的这古董，真是值得一看。你不用找到，别动手。这凹的东西，而且又没有这种字。I asked him, do you want to, do you, will you go give the money you give them, give him to your relatives? He said no. She's a smart boy. So you will buy for yourself, right? Sorry. 那你就会自己留着，自己留着，然后自己买一些吃的。那你把它放好，别丢了啊！今天把它装到里面去，有没有里面的口袋？把它装起来。没有。那你把它装好。那你认不认识那是多少钱？No, no. It's not fast. It's my money to see. That's fast. 小狗。哎，不要了，别说了，还是不要买了。十个，十个。No, no, no. It's 45. Okay, oh, that's plus. No. Vi skal nok få en taske med, det er meget roligt. Ja, det tror jeg også. Det er ikke, at det lige var det. Okay, først til 20. Ja, det er der, det er der. Og så hvis vi kan sælge noget, så kommer vi til at have en gang i min hand. Hvad du siger? Det er glade vart med, så er videoinspektion. Ja, vi skal lige se, hvordan I ser ud inde på jeres, om I har orken. Ja, det er så. Og det er Anton og alle os andre. Mathilde, Sabrina og Kasper og så mig. Jeg ved ikke, om I kan se mig nok. Som der leger lidt herinde. Det er jo din egen skyld, det der, Anton. Hov. Du fjaller. Fjaller. Nej, du skal ikke tage noget nu. Er vi lige kommet op, Anton? Skal du ned igen? Ja, vi spiller kort, og okay, gæt hvem der vandt. Og jeg blev bare nummer to, ja. Så gætter jeg på, at han bliver røv. Jeg kan bare fornemme det. Han bliver røv, og hun bliver nummer to. Er du også så god til at fornemme sådan noget? Ja. Og jeg fornemmede forkert. Ej, blev du røv igen? Og hvad så? Og korten. Nå, nej. Nå ja, dem har jeg. Oh.
Det er dejligt, det der. Peter, vi har bare ihop for dig. Og vi tager ihop. Og der er sgu da ikke større end Anton. Ja, ja. Upon your scar.